En her, og så er det guldmedaljehoppen Donna Silva. Og Hoftans er reddet af stedets daglige chefrytter, det er Maria Falkner. Og husets datter Maria Rose ridder Donna Silva. Om de her to ekvipager kan jeg jo sige, at de jo begge to er på Grand Prix-niveau nu. Og hvis jeg sådan lige skal tage det avlsmæssigt, så vil jeg skynde mig at fortælle først om Donna Silva. Det er jo pænt at tage damerne først. Det er en guldmedaljehoppe efter Don Schofo med Willemoes som morfar. Den er født i 2001 og er nu Roses Young Rider hest. Rose er på bruttolandsholdet for Young Rider og har netop været i Holland og ridet stævne her, hvor det blev til en fornem placering i Kyren om søndagen. Og Hoftans er jo en hingst, som er født i 2004. Og den er efter His Highness og har reddet på Grand Prix-niveau. Den er uddannet af Michael Søgaard og er nu her på studeriet og bliver reddet af Marie Falkner. Og jeg ved, at Susanne vil kommentere lidt af øvelserne, de laver her undervejs. Værsgo, Susanne. Tak for det. Ja, vi har øvet os en del. Vi har komponeret en lille pas de deux med både Rose og Maria her, som vil vise os nogle af de øvelser, vi ser på det højeste niveau inden for dressuren på Grand Prix-niveau, hvor vi vil vise lidt piaf og passage, lidt galop-piruetter. Og det, vi ser indtil nu, det er nogle værsader og traverser. Og det, vi skal nyde her, det er jo det sorte-hvide yin-yang, vi har komponeret her. Og de viser sig fra deres bedste side her. Og nu går vi ind i noget travers her. En lille zigzag travers. Og nu vil vi prøve at lave noget piaf passage arbejde her. Og det vi kigger på her, når vi laver piaf passage, det er jo, at piafen er en travagtig bevægelse på stedet. Synes Donna ikke, hun lige er så motiveret for det. Men passagen, som vi ser Hoftans lave her, er jo en meget langsom kadenceret trav med godt løft, med mellemliggende svævningsmoment, og Hoftans går så ind i piaffen her, som er en travagtig bevægelse på stedet, som også kan være diagonal, ligesom vi ser i traven, men hvor vi ikke har noget svævningsmoment, og det gør han faktisk ret fint her. Og det vi vil se er, at de løfter benene højt, specielt forbenene skal de løfte op midt på piben, og de skal sætte sig lidt bag til. Vi går så over i galoppen her. Men indtil videre meget, meget korrekt det, de udfører på højt niveau. Og det vi selvfølgelig her i en pas de deux går meget op i, er jo, at de laver øvelserne på samme tid, og at det ligesom flyder for dem. Der er et mønster i programmet, de laver. Og her er vi så ude i galoptraverser til henholdsvis højre og venstre. Så går vi ind i nogle galopserier, Hoftan på hver andet chancemang, sammen med Donna med 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, flot. Og igen galoptravers her. Og lige ud og galoptravers tilbage igen. Så går vi ind og skal se nogle galoppiruetter, og der er det vigtigt, at man bevarer galopspringet rundt, 6-8 galopspring. De bevarer fremadsøgningen. Ja, de var rigtig fine her.
vi skal se en til den anden side også. Så laver Rosa en for højre, og Maria en for venstre her. De sætter sig godt bag til, springer rundt, bevarer galoptakten. Ja, godt. Og så er det vigtigt, at man rider flot ud af det igen, så de bevarer fremadsøgningen. Og så laver vi lige lidt etterchancemanger her ned ad langsiden. Ja, dejligt at se. Så kommer vi til afslutningen her, hvor vi rider op ad midterlinjen i passage. Jeg tror bestemt godt, de kan tåle en hånd her op ad midterlinjen. Hvis jeg lige skal slutte af med at sige lidt omkring Hoftan, så er han jo ikke benyttet så meget avl, men han har alligevel formået at gøre sig bemærket med en rigtig, rigtig god military hest, som har fundet plads frem mod OL 2020. Og også her på stedet er der opdrettet en hoppe, som hedder... hvad hedder den egentlig? Heartmate, ja. Og den bliver reddet af Ellen Birgitte Farbrot og er nu på vej til Prisengeo. Men der er masser af afkom på vej. Jeg synes, vi skal give de her to flotte, flotte ekipager. En flot, stor hånd på vej ud. Et rigtig, rigtig flot patidø-program. En omgang mere kan I sagtens tåle. Ah, okay. Tag en gang til. Ja. I kan rigtig godt lide at blive klappet af. Det giver en god takt.